The real deal. Danish language. I hundreder af år har hedningerne ikke tilbedt Gud i ånd og sandhed, som det står i Johannesevangeliet 4:23. Den siger, men timen kommer, og det er nu, hvor de sande tilbedere vil tilbede faren i ånd og sandhed. 10 Faren søger sådanne for at tilbede ham. Sande tilbedere er sande kristne, og du skal forstå, at du ikke er nogen af dem i øjeblikket, men forhåbentlig vil du være det i fremtiden. Der var en tragedie, der skete med de ikke-jødiske kristne og hellige, som var åndelige retfærdige troende. De blev dræbt af andre såkaldte troende, som var fysisk retfærdige. Alle kaldte sig selv kristne for hundreder af år siden, ligesom de kalder sig selv i dag. De sande kristne er de eneste, der kan give dig sandheden om det nye testamente, fordi de har sandhedens ånd i sig. Gud har en ordre, Gud til Jesus og Jesus til disciplene. Sandheden og mysteriet blev åbenbaret for disciplene. Markus 4:11-12, og han sagde til dem, der er givet jer at kende Guds riges hemmelighed, men for dem, der er udenfor, kommer alting i lignelser, 12 for at de skal se og ikke forstå, og høre og ikke forstå, så betyder det, at hans disciple siger, 10 han sagde, det er givet jer at kende Guds riges hemmeligheder, men til de andre er det givet i lignelser, for seende skal de ikke se, og hørende ikke forstå. Disciplene blev først kaldt kristne i Apostlenes Gerninge 11:26. Kristne gennemgår helliggørelsesprocessen og bliver hellige. Så det er kristne og hellige, der underviser de troende, dem, der ikke er døbt med helliganden med sandhedens åndsmanifestation. Troende skal høre sandheden fra sande kristne eller hellige. Romerne 8:8, så kan de, der er i kød, ikke behage Gud. 1 Korintherbrev 15:44, der er sået et naturligt legeme, det er rejst et andligt legeme. Der er et naturligt legeme, og der er et andligt legeme. Efeserne 1:13, på ham stolede I også på, efter at I havde hørt sandhedens ord, på jeres frelses evangelium, på hvem I også, efter at have troet, blev besejlet med løftets helligand. Du skal have sandhedens ånd for at undervise i sandheden. Kun sande kristne og hellige har sandhedens ånd i sig. Johannesevangeliet 16:13, men når han, sandhedens ånd, er kommet, vil han vejlede jer til al sandhed. 10 han vil ikke tale af sin egen myndighed, men hvad han hører, vil han tale, og han vil fortælle dig de kommende ting. Gud vil tage sig af dem, der dræbte de sande kristne og hellige. Mit fokus er på at gøre dig klar til at blive en helgen. Og før du kan blive en hellig, skal du først blive en sand kristen. En sand kristen er fyldt med helliganden og taler med andre tunger, som det står i Apostlenes Gerning 2:4. Det er ironisk, at de, der er involveret i at dræbe sande kristne, kalder sig selv kristne. Der har ikke været en sand kristen siden drabet på alle de sande kristne for hundreder af år siden. Bare fordi du kalder dig selv en kristen, gør du dig ikke til en. Du skal opfylde Guds definition i det nye testamente. At forstå tragedien af, hvad der skete med de ikke-jødiske troende, er blot at bruge sund fornuft. Det var fysisk retfærdige troende, der ønskede at kontrollere andligt retfærdige troende med penge, magt og kontrol. Den eneste måde, de kunne kontrollere dem på, var ved at dræbe dem. De ville hellere dø end at ændre sandheden i Guds ord, fordi de havde sandhedens ånd i sig. Johannes 14:17, sandhedens ånd, som verden ikke kan modtage, fordi den hverken ser ham eller kender ham, men I kender ham, for han bliver hos jer og vil være i jer. Hvad skete der derefter, som påvirkede de troende? Betøing. Enhver kan starte en trosretning baseret på deres egen holdning. Derfor kalder mange religion for en mening. Det kan være baseret på en lille sandhed eller slet ingen sandhed. Spørgsmål: hvordan forventer du, at nogen trosretning efter hundreder af år kender sandheden nu, hvor de startede uden sandheden? Bare fordi et trossamfund har eksisteret, lærer dets falske fortællinger til det punkt, at det bliver til tradition, gør det ikke sandt. Ikke et kirkesamfund vidste, at Matthæus 28:19-20 er definitionen på en kristen? Eller er Johannes 3:5, Markus 16:18, Apostlenes Gerning 2:4 eller endda Johannes 3:16 definerer, hvad en kristen er? Hvert af disse skriftsteder taler om Kristi ånd, Guds ånd og sandhedens ånd. Så intelligent som mennesket tror, det er, har det ikke været i stand til at forstå den åndelige sandhed i Guds ord. 1 Korintherbrev 2:14, men det naturlige menneske tager ikke imod det, der hører Guds ånd til, for det er en dårskab for ham, og det kan heller ikke kende det, fordi det er andligt bedømt. En præst eller leder,
der står foran menigheden og kalder sig selv en kristen og menighedens kristne, kender ikke det nye testamente og aner ikke, hvad Guds rige går ud på. Hvorfor sammenligner du dig ikke med de disciple, der blev kaldt kristne, efter at de blev døbt med Helligånden? Apostelgerninger 11:26. De blev undervist i sandheden af Jesus, de modtog Kristi ånd. Johannes 20:22. De modtog Guds ånd og sandhedens ånd, da de blev døbt med Helligånden. Apostelgerninger 2:4. Og du skal tale i tunger. Mark 16:17. Apostlenes gerning 2:4 siger, og de blev alle fyldt med Helligånden og begyndte at tale i andre tunger, ligesom ånden gav dem at udtale. Du har brug for Kristi ånd, Guds ånd og sandhedens ånd for at blive fyldt med Helligånden. De af jer, der taler i tunger, skal nu undervises i sandheden, før I kan modtage sandhedens ånd. En troende, der tænkte, at de var en kristen, sagde, at de blev født i denne trosretning, og at de vil dø i denne trosretning. Bare fordi denne trosretning har eksisteret i hundreder af år, er den blevet en tradition med dens falske fortællinger. Troende må forstå, at efter at du dør fysisk, fortsætter du med at leve åndeligt videre. Johannes evangeliet 5:29. Og gå ud, de, der har gjort godt, til livets opstandelse, og de, der har gjort det onde, til fordømmelsens opstandelse. Kirkens mål er at få troende til at blive kristne og hellige. Kirken blev ikke oprettet for at tilfredsstille eller få kirkens ledere til at blive velhavende. Vågn op. Hør og modtag i dit hjerte sandheden i Guds ord.